Lige nu er jeg 6 andre YouTuber i gang med at finde årets sommerhit. Min sang er Hedegaard featuring Navia og Dorgan. Den hedder Going Home, så skal ikke gå hjem. Jeg gider ikke det her længere. Jeg synes, jeg er træt. Jeg vil bare gerne hjem her nu. Du skal ikke hjem. Hvorfor ikke? Vi sidder på en bænk lige nu og hygger os i hyggen. Det er vrøvl, det der. Det er vrøvl. Der sker fede ting hele tiden, når du er sammen med mig. Nej. Jo. Det regner med fede idéer. Du skal se fede idéer fra himlen. Jeg ved ikke, hvor den kom fra, men jeg har tilfældigvis sådan sket i min lomme. Lå. Her. The Cinnamon Challenge. Sådan der. På. Sådan der. Og klar. 3, 2, 1. Og så nu. Det er fedt, det her. Kæft, jeg er fedt. Er det fedt også? Jeg kan ikke være en del af det her. Altså, hvad du har gang i? Har jeg fedt. Kom. Tilfældig is, dejligt koldt vand. Jeg tror, jeg ved, hvad man kan lave med det. Nej, okay. Okay, kom så. Okay, nu får du det. Var det ikke fedt? Jo, jeg synes det begynder at blive bedre. Hvad med mit vand? Hvad bliver der det? Jeg vil også godt. Nej, der er fandme højt op, mand. Nej. Der er alt for langt ned. Det er 4,9 meter ved dem. Oh shit. Skal vi ikke bare gøre det? Det var sgu da fedt, mand. Det var herresjovt, det der. Du skal ikke til hjem. Vi skal have en ny fed ting. Lad os gøre det. Kom så. Der hang jo det. Okay. Varm. Chili. Tilfældig chili. Værsgo. Du får en lille en her. 3, 2, 1 nu. Er det ikke fedt? Mere chili. Bortser du bare. Kom nu. Det bliver lidt stærkt. Jeg gider ikke. Og husk, man gider ikke mere. Det er sjovt. Kom nu. Nej. Det er sjovt. Se her. Det er sjovt. Jamen. Se. Så ind med den. Kom nu. Vis det sjovt. Og kom nu ind med den. Derudover har vi en fed konkurrence, hvor du kan vinde 5 billetter til Guldtuben med VIP. Og et meet and greet med artisten, som vinder årets sommerhit. Det eneste, du skal gøre for at være med i den her konkurrence, det er at lave en lip-sync med din yndlingskunstner, som selvfølgelig er Hedegaard med Going Home og sådan noget. Læg din lip-sync på Instagram på det her hashtag. Det står lige her. Og så gå ind og lyt på min sang. Bare stream den alle steder. Spotify alle steder. Bare hør den. Going Home. Vi tager ikke hjem. Det er det, den handler om. Vi gider ikke tage hjem. Men tak fordi I så med. Nu går jeg hjem.